Flemming, jeg tænkte egentlig, at vi starter med at sige tak til dig, fordi vi er her jo i anledning af en helt ny cremeserie. Og jeg forestiller mig, at det er en festdag at lancere sådan en ny serie. Er det på sin plads at sige tillykke med din nye hudplejeserie? Ja tak. Det synes jeg gerne, jeg tager imod på hele holdets vegne. Og vi har virkelig kæmpet i flere år. Rigtig, rigtig intensivt. Og endelig er vi færdige, så her er den. Hvor mange år har du egentlig investeret i lanceringen af den her nye hudplejeserie Symfonik? Ja, altså vi leder jo hele tiden efter nye måder at forbedre folks hud på. Mm. Og i det her tilfælde med den nye serie, der tror jeg, vi har været 4 år undervejs. Okay. Og vi har den udfordring, at vi kommer ikke med noget nyt, før der er noget nyt. Vi maler dem ikke bare grønne, og så siger vi nu de nye. Vi venter indtil der er et eller andet med en vis opfindelseshøjde. Og det har vi virkelig i det her nye serie her. Og den her serie, den har jo så også fået sit helt eget nye navn, nemlig Symfonik. Hvad er egentlig historien bag det navn? Ja, vi har jo tradition i firmaet for, at vi bruger franske navne. Mm. Og allerførste gang, vi valgte et fransk navn, det var faktisk, da vi skulle døbe vores nystartede firma. Og det kom til at hedde Beauté Pacifique. Mm. Og det er et fransk navn, og det betyder jo egentlig skønhed fra Stillehavet. Men grunden til, at det blev fransk, er, at vi fik det råd fra folk i branchen, at hvis vi skulle sælge i udlandet, især i USA, så skulle det hedde noget fransk, fordi fransk kosmetik er kendt over hele verden som noget af det bedste. Mm. Og man sagde til os, at hvis vi nu gav det dansk navn, så ville det få det rigtig svært i USA. Derfor gik vi i gang med de franske navne. Og så den allerførste creme, som de fleste jo nok kender, den kom til at hedde Metamorphic. Ja. Hvorfor nu det? Jo, det kom jo af, at vi synes, at den oplevelse, folk skulle have, det var, at når de bruger den creme, så skulle de tænke, ej. Og så tog vi det billede frem, som er, når puppen, når sommerfuglelarven for første gang bliver til en sommerfugl, kravler ud af puppen og åbner sine vinger og viser, hvor flot den er. Det er jo præcis det billede, vi gerne vil tegne i folks øjne. Og så tænker vi også på, om ordene er flotte at se på. Mm. Altså selve bogstavernes måde at hænge sammen på, er også en glæde, vi har ved at lave det rigtigt. Og det giver jo mening hele vejen rundt, at metamorfosen for forvandlingen, og så det ser enormt flot ud grafisk. Ja. Og det næste eksempel, jeg gerne vil fortælle om, det er, at vi har et produkt, der hedder Creme Paradox. Ja. Og det er egentlig med udgangspunkt i det såkaldte franske paradox, som bygger på det underlige faktum, at nede i Frankrig, der er der egne, hvor man har færre hjertekarsygdomme. Ja. Og det skyldes, ved man nu, at der er nogle rødvine dernede, som indeholder 2 nye stoffer. Altså nogle druer? Ja, nogle druer. Ja. Og der har det så vist sig i Chile, oppe i Andesbjergene, der er der nogle druer, der har en meget høj mængde af de her ingredienser. Og der har vi så mestret at få fat i den kilde, og det bruger vi i den creme, som er en af Danmarks bedst sælgende cremer. Mm. Creme Paradox. Det sidste nye familiemedlem, det hedder så Symfonik. Hvorfor nu det? Jo, hvis man tænker på, hvad er en symfoni? Mm. En symfoni, det er jo det, som et symfoniorkester kan, når de laver en koncert. Og der er trompeter, der er pauker, der er trommer, og der er violiner. Og der er det hele. Og det har vi virkelig sat sammen her. Vi har kigget i al den litteratur, der overhovedet findes omkring, hvordan huden bliver forbedret, og taget det hele og afstemt hver eneste lille ingrediens med de andre ingredienser, således at det hver for sig spiller som trompeten eller som violinen. Men når det hele bliver sat sammen og virker sammen, så bliver det til en symfoni. Så det hele spiller sammen, og det betyder så, at I har lavet noget, som rent faktisk også virker. Ja, altså i vores firma er vi jo stolte af, at vi laver altså faktisk kun produkter, der virker. Og med virker, der mener jeg, så det kan ses og mærkes. Og dokumenteres. Ja, det skal ikke bare være pænt på hylden, det er det også heldigvis, men det skal virke således, at den, der bruger det, mærker, jeg mærker, det her, det virker. Det er godt, det her. 4 år, sagde du. Hvorfor skal det tage så lang tid at udvikle sådan en hudplejeserie? Hvis jeg igen må nævne, at der er over 60 forskellige komponenter, ingredienser, så skal du vide, at hver eneste af dem har sin helt særlige måde at virke på. Og hvad vil det sige at virke på? Det vil sige, at dernede i huden er en eller anden proces, som vi gerne vil gå ind og påvirke, så huden i stedet for at være gammel, bliver lidt forynget
gerne meget forynget, og ved at forfølge den viden hele vejen rundt, samtlige 60, så begynder det at tage tid. Mm. Og så vokser opgaven, og jo større krav vi stiller til os selv, jo større bliver opgaven. 6 af de ingredienser, der er i, det er 6 forskellige A-vitaminer. Ja. Hvorfor kunne man ikke nøjes med det enkelt? Hvorfor skal der være 6? Jamen, det kan man jo ikke, for vi stræber jo efter hele tiden at lave noget, der er bedre, bedre og bedre, så kunderne, selvom de har brugt vores gode cremer i nogle år, så vil vi jo gerne give dem endnu en oplevelse, som siger, jeg kan mærke, jeg får suset en gang til, det virker. Og det er det, vi har nået, det mål her. Og alle os, som har været med undervejs, vi har jo prøvet det. Vi mærker godt, det er sgu lykkes. Vi kan. Men hvad er så ideen? Altså 6 forskellige former for A-vitamin. Gør de noget forskelligt? Eller ja, det gør de nemlig. Okay. Sådan rent kemisk er de vidt forskellige. Og deres måde at bevæge sig ned i huden på er vidt forskellige. Og det er meget vigtigt, fordi hvis ikke de når ned i den dybde af huden, og det er langt ned, hvor de celler er, som kan reparere huden, så nytter det ikke noget. Altså jeg siger som regel, at det er pære nemt at lave en creme, der bare lægger sig uden på huden, og A-vitaminerne, jamen den kan man hælde en ordentlig bøt fuld i. Det hjælper overhovedet ikke. Det skal derned, hvor at processerne foregår, og der har vi fundet nogle metoder til, at det netop sker. Ja, fordi hvad sker der så der, når de her A-vitaminer er penetreret dybt ned i læderhuden? Ja, hvis du forestiller dig, at der nede i huden er nogle celler, som har til opgave at lave den elastiske fiberstruktur. Ja. Den opstår der huller i, når man bliver ældre, og når man får solskader. Og de celler her, de går lidt i dvale, når man bliver lidt ældre. Men hvis man mestrer at få tilstrækkeligt meget A-vitamin ned af nogle forskellige typer, så kan man sparke dem i gang igen. Okay. Men de skal have et ordentligt spark, så hvis ikke der når nok dernede, så sker den proces ikke. Men får vi dem sparket i gang igen, så syrer de hullerne i netværket, og huden bliver forynget. Og det kan vi både se i spejlet, og vi kan se det med vores ultralydsscanner. Hvordan henter du alt den her, og dit team, al den her viden om ingredienser og nye processer? Jamen, det gør vi jo ved at følge med i al den dermatologiske forskning, vi kan komme i nærheden af. Mm. Og vi har meget højt uddannede medarbejdere, som brænder for at vide det, der skal vides. Og vi følger med i de sidste nye fund fra lægevidenskaben. Og så leder vi med lyslygte, hvor er der noget, vi må bruge i den kosmetiske verden? Hvor kan vi gøre det, så produkterne både virker og er sikre for forbrugerne? Ja, fordi det er jo også en del af, at det tager så lang tid. Det er jo det her med forbrugersikkerheden. Ja, det er nemlig rigtigt, for her i EU, hvor vi jo fungerer først og fremmest, der er der store krav til forbrugernes sikkerhed, og der er lovgivningen indrettet sådan, at det skal vi være helt og aldeles sikre på, at produkterne er. Mm. Og det gælder egentlig for hver eneste ingrediens hver for sig, men det gælder sandelig også, når alle ingredienser bliver sat sammen i en symfoni, fordi de skal ses både hver for sig og som en helhed. Og den sikkerhedsvurdering, den kan kun foretages af folk med mindst en mastergrad, altså en universitetsuddannelse på masterniveau, og dertil kurser på EU-niveau i toksikologi med diplomer på, at man har gennemført det. Og jeg forestiller mig, at det bliver ikke lettere af, at man er sådan lidt pioneragtig nyudvikler i forhold til de her produkter. Nej, det har du nemlig ret i, fordi vi leder jo så med lys og lygte efter de sidste nye fund. Det kunne være en plante, man opdager, der har et ekstrakt, som kunne være superspændende. Mm. Men hvem har toksikologi vurderet den? Det bliver vi så nødt til at gøre. Ja. Eller lede med lys og lygte efter nogen, der har gjort det og rapporteret det i passende gode medicinske fagtidsskrifter. Det er et kæmpe detektiv arbejde. Men det er også en glæde at se det lykkes. Altså, jeg ved, du jo stadigvæk er meget passioneret i forhold til udviklingsprocessen, men hvad er det i dit arbejde, som du holder allermest af? Ja, den største oplevelse, det er jo, når folk, der har det svært med deres selvværd, fordi der er et eller andet med deres hud, som de ikke er tilfredse med, eller som de måske endda skammer sig over. Og når vi så får meldinger tilbage, som eksempelvis en pige, der ringer og siger, jamen Flemming, du skal vide, at jeg er så glad, fordi nu kan jeg også spille i korte bukser. Det har jeg ikke kunnet nogensinde før, fordi jeg skammede mig over min hud på mine ben. Eller det kunne være en anden pige, som vi hører sige,
Jeg vågner nu ikke 20 gange hver eneste nat, fordi min hud er fuldstændig i smadder. Og nu sover jeg igennem, og jeg har det simpelthen så godt, og jeg er ikke bange for at møde verden. Folk åbner sig og får et bedre liv. Og ved du hvad, det bliver vi smittet af. Hele firmaet har den der passion. Det er det, vi vil. Ja, så det er også noget, dine medarbejdere oplever det her. Ja, det kan du tro. Så som ingeniør, der er du problemløser, men du kan også virkelig godt lide at hjælpe andre mennesker. Ja, altså hvis man kan kombinere det at lave noget nyt spændende med, at man faktisk ser, at det gør en gavn på andre mennesker, der får det bedre, så synes jeg, at målet er nået. Og så det endelige til sidste, det der også gør mig virkelig glad i det daglige, det er jo at se, at vi har en bunke medarbejdere nu, som har travlt med at lave akkurat det samme, bedre løsninger, bedre udbredelse, bedre salg selvfølgelig, men ikke så meget for at med pengene. Det er langt mere, at vi får følelsen af, at vi har værdi for nogen. Mm. Ja. Jamen, som voksen kvinde, så kan jeg også kun sige tak for indsatsen. Jeg er glad for, at der er sådan nogen som dig, der lige løber de der ekstra kilometer for at sørge for, at vi andre kan have det godt med os selv hele livet. Nå, det er godt at høre. Tak og tillykke med din nye hudpleje. Jo, tusind tak. Lad os håbe, at det bliver godt modtaget over alt, hvor det når frem. Det er jeg sikker på.